Det vi blandt andet kommer til at dykke ned i, det er hele processen fra anmeldelse til dom. Så filmen her er jo målrettet ofre for voldtægt og voldtægtsforsøg i Danmark. Ja, og den er målrettet pårørende til ofre. Det er simpelthen så vigtigt, at de pårørende også får en masse viden omkring voldtægter, så de kan være med til at støtte op omkring ofrene. Ja, og ikke bare pårørende, men du har fuldstændig ret, men også organisationer, foreninger, dem der arbejder med det her, altså alle dem, der også sådan mere bredt kan støtte op omkring processen, og især voldtægtsofferne. Et af hovedpunkten er også at styrke offernes forståelse for processen. For der er ingen tvivl om, når man som voldtægtsoffer er i situationen, så er der mange andre ting at tage stilling til. Netop, så der er alt i alt tale om en film for alle. Ja, så kort kan det siges.